Goddag, Anders. Velkommen. Professor. Jo, tak skal du have. Det er dit rige. Ja, det er det. Men professor i søvn, så enkelt er det ikke, vel? Jo, det er det faktisk. Jeg er professor i neurofysiologi med særlig kompetence inden for søvnvågen. Så du er professor i søvn? Det er jeg. Og her ligger folk og sover? Det gør de. Og nu går vi ind i rum nummer 4 her. Ja. Og så kan du se, hvordan sådan et rum ser ud. Nå ja, det ser da meget hyggeligt ud. Ja, det gør det faktisk. Men det må jo heller ikke være for spændende, jo. Det skal være et neutralt rum. Det er beskrevet, at det skal være et neutralt rum. Der må ikke være noget, der ophidser en. Nej, alle steder er der det billede på væggen. Ja, det stresser mig en lille smule, det billede. Ja, det kan jeg godt se. Fordi de vælter jo ikke. Det er jo det. Og så lægger man sig her? Ja. Altså, nu vil jeg næsten ikke sige ordet, fordi det er jo sagt så mange gange, men stresset. Og her tænker jeg måske ikke stress i den medicinske forstand, men bare hvis jeg er meget fortravlet, så har det vel også en stor indflydelse på ens evne til at sove om aftenen, når det skal være, ikke? Det er utroligt tæt koblet. Det er meget, meget almindeligt, at hvis man har den her situation, så sover man også dårligere. Og når man sover dårligere, så bliver man mere træt om dagen. Man er svær ved at overskue tingene. Man er svær ved at koncentrere sig. Man er svær ved at nå tingene, fordi man kan ikke overskue dem. Og så bliver man endnu mere stresset. Så det er en meget, meget typisk, det vi kalder en circulus vitiosus. Man glider ligesom ned ad en bane, og efterhånden så bliver det helt uoverskueligt. Men hvordan griber man det an, hvis man kan mærke, at den her cirkel er ved at køre op i fart? Jamen, jeg tror, det er vel ikke man ringer ikke til en psykolog lige første dag. Det er nemlig det, der er centralt i det. Og derfor er det vigtigt, at når man mærker det som ind på sig selv og siger, jamen nu kan jeg mærke, det bliver lidt for meget i øjeblikket. Ja. Så må man ligesom hanke lidt op i sig selv og sige, du er lige ved at komme ud i en glidebane. Og så ligesom sige, der er et problem her. Nu må du lige koble lidt af. Jeg behøver måske ikke svare de sidste mails sent på aftenen. Tal pænt med ægtefælden. Gå en tur ekstra i teateret. Og lave nogle andre ting, som du ligesom får koblet lidt de negative følelser, der er omkring det her. Men er det så enkelt, altså at det handler om at prøve at lave en god aften, sådan så at man bare kommer ned i tempo, og så hvis man er nede i tempo, så skal det nok komme. Ja. Det meget centrale i det her, det er at nå at fange problemerne, før de har udviklet sig og bliver rigtig slemme, så man lige virkelig binder sig ind i de her kronificerede problemer. Hvad er det optimale? Er det 7 timer? Er det, siger man det? Ja. Altså mindst 7? Mindst 7. Vi mener, at det der hedder meget kort søvn, at vi mangler søvn. Der får vi en kropslig stress og en mangel på søvn, som er usund, som er skadelig. Og det er derfor, at vi kommer ud med rekommendationer og anbefalinger om, at vi skal passe på med at sove for kort tid. Ja. Det er en meget, meget stærk ting, som vi er blevet meget, meget opmærksom på i de sidste 15 år. Og 5 timer er for lidt? 5 timer er for lidt. Eller 5,5 timer er for lidt. Og der er vel rigtig mange, der sover for lidt? Det er der rigtig mange, der ligger for lidt. Hvis man sover for lidt, og det er jo altså de der 5,5 timer, hvis det ligger på det lav igennem længere tid, hvorfor er det farligt fysiologisk? Man kan vise, at for lidt søvn, kronisk for lidt søvn, medfører vedvarende koncentrationsbesvær, nedsat indlæring, tristhed, påvirkning af evnen til at regenerere vores krop, og en øget skrøbelighed til infektioner. Så du bliver dummere og sygere? Det er korrekt. Dummere, tristere og sygere? Ja. Det er jo grusomt. Men altså, man får det bedre af at sove nok. Bliver man også en bedre kollega? Bliver man et bedre arbejdsmenneske af at sove nok? Ja. Der er bare kommet et eksempel. En amerikansk undersøgelse, publiceret for mange år siden, viste, at læger, der ikke havde fået sovet tilstrækkeligt, de havde svært ved at koncentrere sig, de blev mere irritable, de havde vanskeligere ved at samarbejde med andre faggrupper, og de lavede også flere fejl, når de ikke var udhvilede. Så man bliver en dårligere kollega? Ja. Så det er ukollegialt ikke at sove om natten? Det skal jeg huske at sige næste gang, når nogen der brokker sig over, at jeg sover for meget. Jeg gør det jo også for jeres skyld, vil jeg så sige. Når søvn er så vigtig, Poul Hjelm, hvorfor bliver man så vækket hver eneste morgen? Altså, er det ikke uansvarligt, rent fysiologisk, at lade sig vække? Jo. Fordi burde man ikke sove til, at kroppen selv sagde, nu er det nok? Det er jeg faktisk enig med dig i. Hvis vi ser på vores biologi, og hvordan vi er blevet skabt i forhold til jordens rotation, så er vi jo evolutionsteknisk udviklet i en periode, hvor vi boede i huler eller i tilsvarende ting. Ja. Hvor vi er blevet vækket af lys og mørke. Ja.
og den dagsrytmen var integreret i den, om der nu var lys eller ej. Vi skal bare tilbage til bondesamfundet, længere tid siden er det sådan set ikke. Og så til nu, hvor vi har en lang række teknologier, som vi stort set tager med i seng, konkret, bærbare teknologier, diverse tablets, computere, og det er ikke og så videre, og fjernsyn, der hænger fra enden af sengen, præcis, og mobiltelefoner, der ligger og tikker hver eneste gang, vi får en sms om natten. Det har vores krop aldrig været bygget til. Altså, den rolige tid bliver klippet i hver sin ende. Det, der i virkeligheden er betydning, det er ikke kun spørgsmål om lys og mørke, men det er også spørgsmål om, hvilken sammensætning det har. Fordi det er det blå lys, der især virker søvnforstyrrende. Så hvis blåt lys har vi jo brug for, når vi vågner om morgenen, fordi det skaber vores døgnrytme. Ja. Men hvis vi udsættes for blåt lys om aftenen, så forstyrrer vi søvnen og påvirker vores døgnrytme. Og blåt lys er... Det ved du godt, hvor er. Det kommer fra fjernsynet. Det er fra fjernsynet, det er fra skærme, det er vores computer, fordi blåt lys er et dejligt lys at se på. Det giver sådan et skarpt billede på vores skærm. Ja. Derfor kan vi alle sammen godt lide at have blåt lys. Men blåt lys har faktisk om aftenen en negativ effekt. Så det, jeg hørte dig sige, det er at slukke fjernsynet og lægge computeren væk og telefonen. Jeg har ikke set nogen opsindslag om husk at sove. Det er jo ikke nogen folkesag at sove. Nej. Som det er, man kan sige, det, med det gode vil sige, det er en folkesag ikke at ryge, og det er en folkesag ikke at drikke, og det er en folkesag at motionere, og det er en folkesag at spise sundt, og alt det. Det ved vi jo godt, og jeg har set talløse opsindslag, men jeg har sgu set nogen, hvor de siger, husk at sove 8 timer. Men det har jeg det fuldstændig roligt med, fordi hvis du kigger på det, vi kalder KRAM-faktorerne, kost, rygning, alkohol, motion, så siger jeg nu, kost, rygning, alkohol, motion, søvn, altså krams. Og husk, at de her råd, vi taler om her, kostrådene, de kom i 50'erne. Vi skal helt op i nullerne for at begynde at diskutere rygning. Ja. Og alkohol. Jamen, hvornår får søvnen sin ret? Det tror jeg, det begynder at få, men det er bare nogle år endnu. Hvornår ser vi de første højt profilerede kendte mennesker stå frem og sige, jeg sover 8 timer, og det er jeg stolt af? Det vil jo gavne enormt meget. Hvis det på en eller anden måde fik den respekt, som det har krav på, noget så åndssvagt, eller noget så umiddelbart tåbeligt som at sove og ligge og lave ingenting, at det er så vigtigt, at der var nogen, der turde stå frem og sige, jeg sover 8 timer, og det er fordi, jeg vil ikke dø af stress og tristhed og sygdomme, fordi jeg holder for meget af mit liv. Og det er alt andet lige en virkelig behagelig måde at være god ved sig selv på, og ligge og sove. Det er en proces, der sker nu. Ja. Men det ville klæde, hvis nogen fra kongehuset stod frem. Ja, det vil vi sætte meget pris på. Ja, det kunne gavne sagen. Ja.